Hej YouTube. Jeg laver en video om en server, der snart kommer op, der hedder Crease. Ja. Jeg sidder lige nu og taler med owneren, der hedder Fif. Han kan nok ikke... Ja, han kan nok ikke høre mig. Det er lige meget. Men ja, jeg vil bare reklamere for den. Den kommer snart ud, og jeg vil godt have, I joiner den. Og bare inde på DarkRP i GarageMod, så søger I bare på Crease eller DK, så finder I en server, der hedder www.crease. Så skal den nok komme frem. Det er i hvert fald det er en af dem, hvor der står Crease på. Det er det eneste, der står Crease på. Det er den. Og I kan også bare søge på DK. Så finder I den på DarkRP. Men den er ikke helt færdig, så det kan være, at I ikke kan finde den, grund af den. Lige nu er den på... Ja, lige nu er den inde i Sandbox. Hvor den ikke er helt færdig. Den er lige kommet op i den dag, jeg lægger den her video ud. Eller købt. Det var bare det, jeg ville sige. Hej.